engang et digt, der handlede om, hvordan det er at tisse i bukserne til en fest på universitetet. Det hedder at tisse i bukserne, og det var meget seriøst, men på trods af emnet også helt pompøst. Jeg ved, det er tabubelagt, men med det sagt, når nu det var det, der skete, og andre de kunne se det, så synes jeg da, at alle skulle have glæde af mine erfaringer og høre mine fabulerende forklaringer. Derfor har jeg tænkt bare at fortælle historien af dig engang, så ikke kun folk på YouTube får gavn af min cikadesang. Jeg er klædt ud som Jim Carrey fra The Mask. Helt grøn i skærmen med et flot gult sæt tøj, står jeg der kun to på der pis høj. Klar på at danse og drikke og duske og vågne op næste morgen uden at huske. Men så sker det yderst kedsomligt, at min ellers ungdomlige forplantningsorganer begynder at strække. Og urinen begynder at hitchhike fra blærerne ned til den yderste del af røret. Og der tænker jeg, pis mig i øret, for nu er det nu. Jeg styrer dig afsted, men kan næsten ikke gå. Jeg er sikker på, at mine urinorganer er helt blå. På toilettet er der min sandt ingen kø, og jeg tænker, fuck, jeg er heldig, det er ikke i dag, jeg skal dø. Men da jeg tager håndtaget og døren forbliver lukket, bliver jeg sgu en anelse kællingekrukket. Jeg holder på facaden, og så starter balladen. Min krop ignorerer alle strukser ud på mine fine gule bukser, vælter urimeligheder, og jeg forbander alle de skematiserede. Hvorfor kan jeg ikke også planlægge mine besøg på toilettet, så jeg ikke skal stå med bukser, der er pisgule plettet? Da døren går op og pigen med verdens tørreste tøj kommer ud, kigger jeg skræmt op og tænker, der er ingen gud. Hun er dog alt for stenet og stiv til at stige, så der tænker jeg, at hun er en af de fedeste piger. Jeg løber forbi hende og låser mig inde, og ordene fuck ligger mig på sinde. Jeg står i et meget lille rum, der er ikke engang nogen håndvask, hold kæft hvor jeg er dum. Så jeg lytter til døren, og da pigen er skrevet, hopper jeg ud af de bukser, jeg har gennemvedet. Jeg vasker dem og fjerner søerne, så pletterne ikke længere afslørende. Jeg tror nu, jeg har narret dem alle sammen, men helt våde bukser skjuler ikke skammen. Jeg er dødeligt deprimeret og drikker dobbelt for at glemme, men da aften den er død, det næste morgen, jeg vågner op derhjemme, er pletterne bare tøjet helt ind, og der sidder en tydelig tisseplet på mit sind. Er det måske ikke en historie, der er værd at dele, når man nu ser det sådan i det store hele? Jeg synes i hvert fald, det var en vigtig erfaring, og det var der, jeg fik min åbenbaring. Læg det på YouTube, så alle partypissere kan vide, at de ikke er alene om at lide. Jeg skrev digtet og lagde det på nettet, og mens den oplevede mine oplevelser på toilettet, ventede jeg spændt og fyldt op af lykke over at dele dette episke stykke af min oplevelse af at være pisse stiv i mit lille og ellers helt udtørrede liv. Jeg husker tydeligt, at jeg selv var begejstret for rimene og flowet, og selvom nogen sagde, at det var en smule smålmåde, så var jeg helt glad i låget, da den første kommentar den rykkede ind. Men i hvor kom jeg i syv sind? Folk blev rasende over min lille hoved, og her gik jeg og troede, at jeg kunne hjælpe alle mænd og kvinder ved at fortælle, at tissepletter ikke så let forsvinder.